Kære dagbog. Jeg har det ikke særlig godt. Efter mors død har jeg været meget ked af det. Jeg har lukket mig inde i mig selv og glemt alt om mine venner. Nu er jeg bare helt alene om alting. Ikke engang far støtter mig. Han sidder bare foran computeren og arbejder hele tiden. Har han glemt mig? Det er som om, jeg bliver suget længere og længere ned i et hul. Hver eneste dag er en kamp. Jeg vil bare væk. Aya. Kære mor, i dag er det 4 måneder siden, du døde. Jeg savner dig, og jeg er ked af, at det skulle ende sådan. Din mørke side havde taget over, og du kunne ikke se, at der var nogen, der ville hjælpe dig. Jeg ved godt, hvordan du havde det. Far gad ikke give dig sin opmærksomhed. Jeg har det som om, jeg er helt alene med min sorg, præcis ligesom du følte. Du endte med at tage dit liv. Måske er vores fremtid ens. Måske er vi ens. Men jeg holder fast lidt endnu. Din Aya.